Det her det er så vores nye iPad app til Skolemat. Der kommer til at være i alt 9 af dem. Så vi prøver at trykke på en af dem her, som er første klasse. Så vil det se sådan her ud, at man kan logge ind. Man kan bruge sit Unilogin eller sit private login. Og når jeg har logget ind, så får jeg adgang og spørger den med at hente de film, der ligger. Det kan jeg sige ja til, eller jeg kan vente. Her kommer den så ind og giver mig et lille hurtigt overblik over de forskellige øvelser, man kan lave inde på Skolemats iPad-app. Den virker også til iPhones og iPods. I kan se her, der er lærtallene, det er første klasse. Her laver du spil, hvor du plusser med et tal under 10. Minus, lidt om figurer. Find spejlbilleder, plus med et større tal. Og så siger jeg, at jeg vil gerne lige lære det her om, lad os sige, at finde spejlbilleder. Hvis jeg nu ikke synes, jeg kan det nu, så kan jeg jo gøre det, at sige, at jeg vil gerne lige se filmen først. Så siger jeg ja tak, jeg vil gerne hente filmen, ja. Det tager så lige et lille øjeblik, den henter det over det wireless netværk. Der kan den så ind og hente den film, jeg skal bruge til at lære om at finde spejlbilleder. Den her er færdig med at have gjort det, det kan I se, det er den allerede gjort. Så går den i gang med at fortælle mig den her film. Ved du, hvad et spejlbillede er, Carla? Nej, det ved jeg ikke. Okay, så kan jeg vise dig det. Øjeblik, jeg skal lige ordne himlen. Se for eksempel sommerfuglen her. Hvis man deler den over i 2, så får man 2 dele, der passer sammen, hvis man folder den ene del over den anden. Så siger man, at den ene del er et spejlbillede af den anden del. Og når jeg synes, jeg er blevet god nok til det, så kan jeg sige, jamen jeg er færdig, og jeg er klar til at spille spillet nu. Så får jeg en lille quiz her, og jeg kan vælge mellem være flere spillere. For eksempel hvis vi siger, at vi er 2 spillere, så går den ind og siger, der sidder en spiller 1 på den ene side, en spiller 2 på den anden side. Og vi er så klar her til at spinde flasken rundt. Og det var spiller 1, der får det første spørgsmål. Og spørgsmålet er, vælg den korrekt spejlede figur. Så har man muligheden for med sine fingre hurtigt gå igennem her og sige, jamen jeg tror det er det der. Ja, det var rigtigt. Og den kører så videre her, og vi er klar til at spinde igen og se, hvem der får det næste spørgsmål. Og det blev sandelig spiller 1 igen. Og så gør man videre. Jeg kan gå hele vejen ud til menuen og kigge på de forskellige øvelsestyper, der ligger her. Her er der et spil, hvor jeg skal lave noget minus. Vi kan jo se, hvordan det virker. Når jeg trykker på det, jamen her har du faktisk, hvor du skal vende din iPad om, sidde med den klar, sådan her. Og det jeg så skal, det er simpelthen bare at gå ind og sige, jamen jeg får et regnestykke, der hedder 10 minus 3, jeg trykker på 7. Og så gælder det selvfølgelig om at også gøre det hurtigt. Man har kun 1 minut til hver regnestykke, det er selvfølgelig lang tid. Men allervigtigst, så kan man se, at hver gang jeg laver en rigtig, så rykker den lille blå pil. Og det er mig. Og den, der kører nedenunder, jamen det er min high score. Så hvis jeg havde spillet det her spil før, så vil den pil nedenunder også rykke, og det prøvede så at spille mod mig selv. Det vil sige, at jeg kunne gøre det hurtigere, end jeg gjorde sidst. Når man er færdig med et spil her, nu prøver jeg at lave en fejl, så viser den det her. Den rykker ikke frem, når jeg lavede en fejl. Så prøver jeg hurtigt at komme i mål med den her. Og når jeg er hele vejen hen til målet, som jeg kommer nu her, så går den hen og siger, hvor mange fejl jeg lavede. Det var så en fejl. Jeg kom på high-scoren. Den giver mig en score. Men jeg har selvfølgelig også mulighed for lige at spille det igen. Men jeg kan også gå ind og se mine svar. Det vil sige, jamen ja, den svarede jeg rigtigt. Den svarede jeg sandelig også rigtigt. Og det kunne jeg også, det spørgsmål der. Spørgsmål 4 var rigtigt. Og spørgsmål 5 havde jeg sagt, at 7 minus 2 er 9. Og det er jo ikke rigtigt. Jeg kan lige se facit. Ja, det rigtige svar var 5. Så ved jeg det. Sådan ser det her nye spil ud. Der kommer som sagt 9 apps ud til Skolemat, som bliver klar. Og de kan findes i App Store'en. Og vi håber selvfølgelig, at der er rigtig mange af jer, der vil downloade den. De kommer som sagt til alle klassetrin. Kommer en til hver. Jeg prøver lige at hurtigt tage en her. Sådan her ser det ud i 8. klasse. Jeg logger ind. Og der kan I se selvfølgelig, det er nogle lidt andre ting. Ganger, division med potenser, kvadratrod, kubikrod, Pythagoras, sudoku-ligninger, talfølger,
og finde literpris og kilopris. Så der er mange andre typer opgaver herinde. Vi håber selvfølgelig at se jer i Skolemat og downloade vores nye iPad, iPhone og iPod apps.